Smid brillerne med hjælp fra verdens bedste kirurger i billige Tyrkiet. Fantastisk. Hold da op. Det er for vildt. Ja, det er det. Jeg er lidt sløret, men jeg kan jo se. Men er det nu også så sikkert, som det ser ud? Praksis har set kirurgirejsers løfter efter i sømmene. Selve bylden, den sidder så tæt inde på pupillen, så hvis den havde siddet 1 millimeter længere inde, så havde jeg mistet synet på det øje. Slip af med brillerne samtidig med, at du slapper af under solen og besøger Tyrkiets eksotiske bazarer. Det er der massevis af danskere, der har sagt ja tak til. Hos den største arrangør af rejsekirurgi går det som varmt brød. Mere end 3.000 danskere har allerede været afsted, oven i købet med garanti for sikkerhed. Men er det nu også så godt og sikkert, som det lyder? Praksis tog med, da en gruppe danskere drog mod Izmir i Tyrkiet for at smide kontaktlinser og briller. Mit navn er Adif Elke, og jeg er jeres guide. Direktøren for kirurgirejser byder velkommen i Kastrup Lufthavn. I alt skal 36 danskere have lavet en laseroperation i øjnene over de næste par dage i Izmir i Tyrkiet. Og jeg er sammen med jer hele vejen igennem, men jeg er også sammen med jer til undersøgelse, ved klinik. Jeg er også sammen med jer til operationer og fortæller jer, hvad det foregår. En af dem er Kjeld Rørmose. Med sig har han sin far, mor og søster. Alle 4 skal opereres. Det vil være forkert at sige, at jeg ikke er nervøs. Jeg er selvfølgelig lidt nervøs og spændt på, hvad det er, jeg skal ned til, men føler mig egentlig rimelig tryg ved det. Kjeld Rørmose og de andre patienter har betalt 15.000 kroner for turen, og det er både for fly, hotel og operation. I Danmark koster en laseroperation typisk fra 20 til 40.000 kroner. Laseroperationen er altså billigere i Tyrkiet end i Danmark, og ifølge kirurgirejser og direktør Atef Elker er den også langt bedre. Vi har også det sidste, også nu det der 5-du-sakker laser, ikke? Det har det ikke engang med Hamlet, det nyeste instrument. Vi bruger det der 60 hertz, og det er også alle det nyeste. Det har man ikke i hele Skandinavien faktisk. Og det er en af grundene til, at Cecilie Blak Lysdal tager afsted til Tyrkiet. Hvor mange stykker bagage skal vi have tjekket væk? Først og fremmest, fordi det er meget dyrt i Danmark, ikke? Det koster det 40.000 cirka. Så tænker jeg, okay, 15.000, det er måske lidt til at overskue, ikke? Så, også fordi de er førende inden for en operation i Tyrkiet. Og på kirurgirejsers hjemmeside gentages lovprisningen af tyrkernes udstyr. Det er et faktum, at teknologien desværre ikke er lige så langt fremme i Skandinavien, som i blandt andet Tyrkiet. Men ifølge Danmarks førende ekspert inden for laseroperationer er det ikke korrekt. Det kan man ikke sige, når det handler om den her type behandlinger. De laser, der bruges i Tyrkiet, findes altså også i Danmark. På kirurgirejsers hjemmeside står der også, at firmaet har en såkaldt succesprocent på 99,9. Og derfor har Angela Gryn der også en klar forventning til turens resultat. Jeg forventer at komme hjem uden briller på, og jeg forventer overhovedet ikke at have brug for nogle hjælpemidler til syn fremover. Simpelthen. Jesper Hjortdal mener dog, at det er usandsynligt, at kirurgirejser kan have en succesprocent på 99,9. Jamen altså 99,9%, det hører man sædvanligvis kun om i forbindelse med præsidentvalg og i bananrepublikker og sådan nogle steder. Så det er altså ikke nogen tal, jeg synes, der hører hjemme i den her sammenhæng. Det er i hvert fald højere end de tal, man kan sige, der publiceres, når selve laserfirmaerne selv undersøger deres udstyr. Kirurgirejser lover altså en succesrate, som danske læger anser for usandsynlig, men det er ikke det eneste, der er usædvanligt. Vi skal tilbage til øjenpatienterne, som nu er ankommet til Izmir, og efter en nattesøvn er på vej til det hospital, hvor de skal opereres. Klokken er 7:15 på en solrig majmorgen. De 36 danske øjenpatienter er på vej til den tyrkiske øjenklinik. Nu venter en lang dag på Kaskaloklu Eye Hospital med forundersøgelser og operationer. Welcome to Izmir, welcome to my hospital, and today is going to be a long day for you. However, at the end you will be without your glasses, I hope. Alle patienterne skal igennem en forundersøgelse for at finde ud af, om de overhovedet er egnede til operationen, og for at finde ud af, hvilken operation de skal have.
Nu viser det sig, at den operation, som patienterne allerede har betalt 15.000 kroner for, ikke er god nok til alle. Og derfor må nogen til lommerne og betale 3.000 kroner yderligere for en specialoperation. Jeg har ikke 3.000 kroner med, men jeg har mit dankort, jeg kan få dem. Det kan vi snakke sammen bagefter. Kan vi godt det? Så ellers så skal man regne ud med tørkiske lira, så skal man hæve tørkiske lira, hvis det er. De ekstra penge skal altså betales kontant. Flemming Johansen har også været i Tyrkiet med kirurgirejser, og han skulle også have lavet en dyrere operation og måtte derfor betale 3.000 kroner ekstra. Og det skulle flere af de andre patienter også. De bad derfor om en kvittering, men det ville kirurgirejser ikke give. Jeg spurgte så efterfølgende, om jeg kunne få en kvittering på de her 3.000, og det var så ikke muligt, for det blev ikke lavet nogen kvitteringer på det. Familien Rørmose er i den første gruppe, der skal opereres. Familiemedlemmerne har fået dryppet øjnene med et bedøvende middel, og de bliver nu ført til venteværelset, hvor de får en beroligende pille. Selv efter du bliver færdig, så kan du ikke se helt klare, fordi der er sådan bobler, luftbobler, det ligger inde i øjet. Jeg skal ikke gå i panik eller noget, fordi det er meget normalt, at der sker det sådan. Mens patienterne sidder i venteværelset, kommer 2 sygeplejersker nu med en kontrakt, som patienterne skal underskrive. Kontrakten er vigtig. Her beskrives blandt andet operationens forløb og risici. Når patienten har skrevet under, så har sygehuset juridisk set fraskrevet sig ansvaret for bivirkninger og komplikationer. Alligevel får patienterne først kontrakten umiddelbart inden operationen, når de har fået bedøvet øjnene, og flere af dem har fjernet linser og briller, så de er klar til operation. Og det er flere patienter utilfredse med. Flemming Johansen blev opereret dagen efter vores optagelser, og han fik også udleveret en kontrakt umiddelbart inden operationen. Jeg kunne ikke se, altså mine øjne var blændet af de væsker, der var fyldt i dem, og for den havde de taget brillerne frem, og med det meget svage syn, jeg havde i forvejen, så kunne jeg ikke se noget. Øjenlæge Jesper Hjortdal finder også kirurgirejsers fremgangsmåde betænkelig. Erklæringen er meget omfattende, og jeg tror, man skal være både ekspert i engelsk og også gerne have en øjenfaglig baggrund for at forstå indholdet af den. Det mindste, det er i hvert fald, at man har god tid til at gennemlæse den, og man kan diskutere indholdet med de personer, der forestår behandlingen. Vi anmoder hermed om at få kopi af kontrakten. Flemming Johansen fortæller, at han i dag stadig ikke aner, hvad han har skrevet under på, for kirurgirejsers direktør vil nemlig ikke udlevere en kopi af kontrakten. Der var ikke nogen nærmere begrundelse, mest at det var interne papir, som man ikke udleverede. Og det forstår jeg så ikke rigtigt, fordi en kontrakt er som sagt en aftale mellem 2 parter, og derfor burde man have ret til at have en til os. Kontrakten her fik TV2 af kirurgirejser, da vi bad om den. Men Flemming Johansen, hans kæreste og 15 andre kunder siger altså, at de hverken kunne få en kopi af kontrakten eller en kvittering på de 3.000 kroner, som flere måtte betale ekstra. Og de har derfor nu skrevet en klage til kirurgirejser. I Tyrkiet sidder patienterne nu i venteværelset. De er klar til operation. Ventetiden fordrives med spil og snak. Der er i gang med selve operationen. René Ernlund har også købt en øjenoperation hos kirurgirejser og er utilfreds med firmaets information. Og så er han skuffet over, at han af og til fortsat har brug for briller, og at han efter operationen har fået synsbesvær, når tusmørket falder på. Så helt at slippe for briller eller kontaktlinser, det kommer nok aldrig til. Men det var derfor, du tog afsted? Det var det, ja. Det var for at slippe for det. Men det har jeg så ikke gjort helt alligevel. René Ernlund valgte derfor at gå ind på kirurgirejsers hjemmeside og skrive sin historie på firmaets debatforum. Her kan kunderne skrive både ris og ros om deres oplevelser. Men René Ernlund fortæller, at hans kritiske indlæg straks bliver slettet. Jeg tror, den aften, hvor det gik helt amok, der tror jeg skrev en 5-6 indlæg, hvor jeg prøver at skrive på forskellige måder. Men lige lidt hjælper det. Alle indlæg bliver slettet. I stedet skriver René Ernlund om sin oplevelse på sin egen hjemmeside. Det faldt ikke i god jord hos kirurgirejsers direktør, Elka, så de indlæg blev slettet lige så frit, som jeg skrev dem ind. Hvilket nok også er en af grundene til, at der kun er positive indlæg herinde.
Men så en søndag morgen ringer direktøren for kirurgirejser, fortæller René Ernlund. Det, jeg kan huske tydeligst, det var den måde, han svarede telefonen på, da han ringede. Han ringede, hvor jeg så tog den og sagde, det var René, og så sagde han så, hvad laver du, René? Eller nej, hvad er du gang i, René? Det var sådan, han sagde. På en meget, meget bestemt og en hård måde. Ikke noget med lige at præsentere sig først og lige fortælle, at det var altså ham, der ringede. Praksis har bedt Forbrugerrådet om at vurdere, om det er i orden at slette indlæg fra den hjemmeside, der både skal markedsføre kirurgirejser og orientere firmaets kunder. Problemet er jo, at her så skal forbrugerne de skal bruge de her oplysninger for at kunne vurdere, om det her det er noget, de tør. Er det noget, de tør rode sig ud i det her, ikke? Så i og med, at de fjerner al den kritik, der bliver sendt ind, så får de jo deres sundhedsydelser, altså deres operationer til at fremstå meget bedre, end de i virkeligheden er. Og det vil jeg sige er vildledende markedsføring. I Sønderjylland sidder René Ernlund nu ved sin computer og kan ikke længere komme ind på kirurgirejsers debatforum. Nu har jeg så prøvet at gå ind på deres debatforum, hvor jeg så får en besked om, at jeg bliver udelukket permanent fra dette board. Velkommen, Martin Felkær, og tak fordi du ville komme her. Jeg er nødt til at starte med at spørge dig, hvorfor skal patienterne skrive under på de her betingelser, som operationen er omfattet af, mens deres øjne er bedøvet, og mange af dem ikke har briller på? Ja. Det er sådan i realitet, at vi har allerede sendt det til dem. Når man laver en ordrebekræftelse, der står det nemlig, husk, at I skal gå ind og læse rejsebetingelser. Og der står det nemlig alle information, også det der LASIK-konsent, der står det også, hvad det drejer sig om. Ja, der har jeg nemlig været inde, hvis man går helt ned i bunden der kan man klikke på et link, så kommer man til en udenlandsk hjemmeside, hvor der står en lang remse af både juridiske og lægelige ord på engelsk, som jeg i hvert fald ikke fik noget som helst ud af at læse. Ja, men det sådan er det. Altså, det er ikke noget, vi har selv lavet. Det er noget for American Academy of Ophthalmology. Det vil sige, at hele verden, det skal skrive under på. Vi har nogle englænder, vi har tyskere, vi har nogle alle sammen, det kommer til Tyrkiet, og alle sammen, det skriver også under på. Men er det fair at bede patienter, der sidder med bedøvede øjne og uden briller, om at skrive under på noget, de kan få en kopi af? Så til gengæld, så har det haft en måned eller 2 måneder, så kan du selv læse dem hjemme, stille og roligt ved deres sofa. Så du er tilfreds med den information? Men selvfølgelig, jeg er ikke helt tilfreds, fordi jeg synes, at jeg måske for vores hjem, for vores egen skud, vi skal gøre dem i fremover. Vi gør det lidt bedre. Vi prøver at oversætte dem på dansk, eller vi gør det lidt bedre. Det prøver vi i hvert fald. Så er jeg nødt til også at høre dig, hvorfor bliver det slettet, når René Ernlund går ind og skriver et kritisk indlæg i jeres ris- og rosboks? Ja, vi har en retningslinje inde på debatforum, og hvis det ikke det holder sig, den retningslinje, så bliver vi fjerner ham. Og vi advarer ham flere gange og sagde, at jamen, det vil vi ikke have. Jeg har det, han har skrevet her. Det er jo stille og roligt. Han skriver både, hvad han ikke kunne lide, og hvad han godt kunne lide i pænt sprog. Men jeg synes ikke, at når man begynder at snakke om personlige og om forskellige ting, og lidt på overfladisk angriber det, så synes jeg, og jeg sagde det her, jeg ringer ham op og sagde det, men jeg synes jo ikke, du skulle gøre det. Og det gør han alligevel, og så var vi nødt til at fjerne ham. Og for øvrigt, hvis du går ind stadigvæk under debatforum, du kan se en masse kritik, det ligger inde på vores hjemmeside på debatforum, og vi har ikke fjernet dem. Det er ikke noget, vi skjuler det. Vi har jo skrevet det hele. Men René Svang må det ikke være der? Nej, det vil vi ikke have, fordi hvis han ikke holder retningslinjer, så vil vi ikke have det. Sådan ligger det. Vi vender tilbage til dig lidt senere, fordi først så skal vi lige til Izmir og se, hvordan det går med patienterne dernede. Kjeld Rørmose sidder nu uden for operationslokalet, og han er spændt. Jeg glæder mig. Jeg glæder mig vitterligt til at komme af med de her linser og de briller, som jeg har sættet på mit hoved siden jeg var 16 år. What is your name? Kjeld. Kjeld? Ja. Surname? Rørmose. What is your birthday? 140466. Okay, thank you. Come. Kjeld Rørmose har fået lagt et stykke plastik over ansigtet, og kirurgen har klippet et hul til øjet. En tang holder øjet åben, så han ikke kan blinke. The treatment is 15 seconds. Og Kjeld Rørmose kan bare slappe af og tage det roligt, forsikrer direktøren. Og vi har vi heller ikke haft nogen infektion i øjnene. Det har vi faktisk ikke. Man kan se her i hospitalet, at det er meget ren, og det hele det kører efter på faktisk. Så der vi har aldrig haft noget problem. Umiddelbart efter det første øje er laserbehandlet, kan Kjeld Rørmose se klart. Fantastisk. Hold da op. Det er for vildt. Kirurgen er nu i gang med det andet øje. Jeg har jo ingen smerter, og har ikke haft det. Og det har været betryggende, og
Jeg synes, det var fantastisk at kunne se lige pludselig også på det venstre øje her i et kort splitsekund. Det hele meget tydeligt, som jeg havde kigget på her. Så det er underligt. Få minutter senere er operationen overstået, og Kjeld Rørmose kan rejse sig op og gå ud. Det er for vildt. Ja, det er det. Jeg er lidt sløret, men jeg kan jo se. Uden for operationslokalet venter den næste patient i rækken. Var det slemt? Nej, det var fantastisk. Fantastisk? Ja, jamen altså, det var vildt at opleve. Nedenunder venter de næste patienter. Nå, er der nogen, der skal have en læsetest? Hvor er der noget, jeg skal læse? I kan bare sige til. Jeg kunne ikke se på 1,5 meter. Det er småt nok. Men derovre, der står power op i hjørnet. Sådan. Det var for vildt. Det er gået godt for Kjeld Rørmose. Det sagde lige, piv, så jeg kunne bare kigge lige så klar. Og det går også godt for flere af de andre patienter. Min øjne føles okay. Jeg har sådan lidt mælkehvid syn, synes jeg lige nu. Det var sådan lidt som om det var lidt diset i lokalet. Jeg kan faktisk se alt nu. Det er helt utroligt. Jeg har det, som om jeg kan ikke sådan forstå, at jeg ikke har briller på. Det er helt unaturligt. Det kan jeg slet ikke... Men det går nok op for en lidt senere. Men går det virkelig altid så godt, som direktøren siger? Der vi har aldrig haft noget problem med. Egentlig troede Johan Bjørnlund, at hun skulle slippe for kontaktlinser og briller, da hun rejste med kirurgirejser til Tyrkiet. Men hun må stadig have hjælp mod sin nærsynethed. Men det er ikke det værste. Dagen efter hendes operation i Tyrkiet opdagede lægen nemlig en bomuldsfiber, der lå under hornhinden, altså inde i selve øjet. Derfor skulle venstre øje åbnes igen. Det gjorde, at jeg blev lidt ude af det og begyndte at græde og var lidt frustreret og sådan noget, fordi jeg skulle igennem det en gang til. Og samtidig blev overlægen så frustreret, så han glemte at tjekke mit højre øje, inden vi tog hjem. Og det skal få alvorlige følger. For mens Johan Bjørnlund passer sin forretning som bilforhandler hjemme i Danmark, fortæller hun, at hun intet anende går rundt med en kontaktlinse på det højre øje. En linse, som burde have været fjernet for længst. Hvad har du fået at vide om det? Ingenting. Efter 1,5 måned begynder højre øje at løbe i vand. Og da Johan Bjørnlund også har svært ved at se på øjet, tager hun omgående på sygehuset og bliver akut indlagt i isolation. Det betyder, at jeg ikke må komme i kontakt med nogle af de andre patienter på afdelingen. Jeg må ikke være de steder, hvor de er. Jeg får eget badeværelse, eget toilet. Billederne her viser Johan Bjørnlunds øjne, da hun lå på sygehuset. De er taget af sygehusets fotograf. Her der kan man rigtig se deroppe, den skarpe lys deroppe. Det er der bylden sidder. Og alt det hvide her, det er simpelthen infektionen, der sidder inde under klappen, som gør, at de første dage, når jeg kigger med øjet, når de tager klappen af, altså når de fjerner, jeg har jo klap på øjet, ikke? Når de fjerner den, så er det bare sådan en totalt mælkehvid tåge. Jeg kan slet ikke se noget som helst. Vi har jo heller ikke haft nogen infektion i øjnene, det har vi faktisk ikke. Sådan sagde direktøren for kirurgirejser, da vi stadig var i Tyrkiet. Men i dag indrømmer han over for praksis, at der har været 6 tilfælde af infektion. Journalerne fortæller, at Johan Bjørnlunds øje blandt andet er inficeret med bakterierne stafylokokker og streptokokker. Lægerne de siger, at de ved ikke på det tidspunkt, hvordan mit syn det bliver, om jeg bliver blind, eller om de kan redde det, eller hvad. Og selve bylden, den sidder så tæt inde på pupillen, så hvis den havde siddet 1 millimeter længere inde, så havde jeg mistet synet på det øje. Og det kan undre, at det kan gå så galt, for i Tyrkiet fortalte kirurgirejsers direktør, at operation efter operation ender succesfuldt. Altså, har der været nogle fejloperationer? Altså, jeg må undre, nej, der var faktisk ikke. Men det er Danmarks førende ekspert uenig i. Det forhold, at man har sat en kontaktlinse i øjet i forbindelse med operationen, og at man så har glemt at sige det til patienten, og glemt at sige, at hun skulle tage den ud efter nogle dage, det vil jeg betegne som en grov fejl. Det lykkedes de danske læger at redde Johan Bjørnlunds syn, men den glemte kontaktlinse betød, at hun ikke kunne arbejde i sin forretning i 3 måneder. Og derefter kunne hun kun arbejde på halv tid i 7 måneder. Johan Bjørnlund har derfor lagt sag an mod kirurgirejser, hvor hun kræver erstatning. Men kirurgirejser mener ikke, de har begået nogen fejl. Firmaets advokat sender dette usædvanlige svar til Johan Bjørnlund.
I forbindelse med efterkontrol den følgende dag på hospitalet ankom Jørgen Bjørnlund til kontrol under stærk påvirkning af alkohol. For det første var jeg absolut ikke alkoholiseret, da jeg mødte op. Jeg rører aldrig spiritus. Meget, meget sjældent. Måske 2 glas vin om året allerhøjst. John Holst var med på samme tur i Tyrkiet. Og hun drak overhovedet ikke alkohol på hele turen. Og vi var ude at spise sammen. De fleste af os gik ud og spise sammen. Både middag, eller frokost og aftensmad. Og på intet tidspunkt så jeg en røre enten cola. Ifølge kirurgirejser er fejlen Jørgen Bjørnlunds egen. Firmaet siger, at hun fik besked på at fjerne linsen selv. Men John Holst, der også var med til efterkontrollen, husker det anderledes. Hun fik ingenting at vide. Der var ingen, der tænkte på, at der sad en linse i det øje, fordi man havde så travlt med det, hvor man fandt den fiber under mikroskopet. Det er dagen derpå for vores patienter i Izmir. De får nu tjekket deres øjne en sidste gang, inden de kan gå ud på sightseeing i de tyrkiske bazarer. Denne gang uden briller. Men det er ikke alle laseroperationer, der ender godt, hverken i Tyrkiet eller i Danmark. Jesper Hjortdal har lavet en omfattende undersøgelse i Danmark, der viser, hvor mange der ender med at få et dårligere syn efter en laseroperation. Risikoen for, at man permanent kommer til at se dårligere efter sådan en operation, end man gjorde før man blev opereret med briller eller kontaktlinser, er omkring 1% eller måske lidt lavere end det. Og Jørgen Bjørnlund er utilfreds med, at kirurgirejser ikke hjælper de patienter, det går galt for. De prøver på at leve for deres ansvar og sige, at der ikke sker nogen fejl. Fordi selvfølgelig vil der ske fejl. Der sker altid fejl. Atifel Kjær, jeg ved godt, I har masser af patienter, som det går godt for, hvor der ingen problemer er. Men hvorfor siger du, at der ikke har været nogen eksempler på infektioner eller problemer, når du godt kender til blandt andet Jørgen Bjørnlunds, men også andre eksempler? Altså den infektion, hun har fået dem, det er ikke nogen inde i forbindelse med vores operationer. Operationer gik meget fint. Alt gik efter bog. Problemet var, at hun er kommet hjem og glemte at tage linser af. Det er linser som en bandage-linser, man ligger oven på øjet for at beskytte det. Det er ikke nok, vi har der en, den anden en, vi kan have en beskide. Og som hun siger, og hendes rejsefælle, som var med hende, siger, at det fik hun ikke noget at vide om. Okay, men jeg kan også skaffe 30 mennesker mere, som der var med til operation, eller med sammenhold, og det siger, at det passer der ikke. Altså der sad 30 mennesker derinde i det rum? Nej, men det var det, vi diskuterede dengang. Ja. Der var den sag, at vi diskuterede virkelig langt diskussion. Og jeg kan også bevise, at vi har også journaler, og det beviser på, at der står det på, hun skal fjerne linser, når hun kommer hjem. Men har hun desværre, jeg kan ikke holde øjnene med, når hun kommer hjem og glemmer hendes egen linser, eller linser, beskyttelseslinser. Hvis hun ikke gør det, selvfølgelig hun kan få infektion. Og det har vi ikke noget med mig at gøre, sådan set. Kan du forstå, at man kan få det indtryk, at I prøver at få det her til at se bedre ud, end det er? Det er jo ikke, fordi det ikke er nødvendigvis er godt nok, men hvorfor fortæller I ikke åbent? Ja. Der kan opstå komplikationer, for det kan der jo også. Der kan også opstå infektioner. Det giver dig ret i. For hver en operation er der en risiko. Hver en operation er der en ar efter en operation. Der er ikke en operation uden risiko. Men hvorfor siger du så noget andet? Du siger, at I har ikke haft komplikationer, jamen, I har ikke haft infektioner. Vi har jo talt med René, han var jo heller ikke tilfreds. Han må jo stadig bruge briller og kontaktlinser. Vi har talt med en anden patient også, som også stadig bruger briller og kontaktlinser. Jeg vil meget gerne have, at de kommer med dokumentation. Jeg vil gerne komme ind på vores kontor og vise der og bevise. Jeg vil gerne have en bevis på. Det hjælper ikke noget, de kommer og siger, jeg er utilfreds. Jamen med hvad? Folk kommer og siger, jeg siger 70. De har jo været i kontakt med dig, de her mennesker. Jorden, det er rigtigt nok. Det har hun kontaktet. Og de andre René, det har han ikke. Han har skrevet ind på jeres hjemmeside, så bliver hans indlæg slettet. Men Elmer har jo også været i kontakt med. Men hjemmeside, den helt anden. Vi kan ikke hjælpe folk, når det skal på hjemmeside. Det skal komme og sende en brev direkte til vores kontor. Og der står det også direkte ind på vores hjemmeside. Vi kigger ikke, hvad er det, om hvad det sker på debatforum. Skal jeg så forstå det på den her måde, at der er ikke noget, du synes, kirurgirejser burde gøre bedre eller anderledes? Selvfølgelig. Vi kan altid gøre det bedre. Jeg vil meget gerne mere kritik, jeg får. Vi gør det også bedre. Og så for øvrigt, at jeg vil bare sige til det sidste, altså jeg har selv også opereret dernede, ikke også? Min kone opererer, min datter opererer, og min søn opererer også dernede. Og alle sammen har vi skrevet under på consent, ikke også? Så det er ikke noget, vi holder en hemmelighed for noget, ikke også? Og det er noget, vi er juridisk, og det vi skal følge i regler, ikke også? Atifel Kjær, tusind tak skal du have. Tak. Hvis du vil have en eksperts gode råd til, hvad man bør gøre, før man lægger sine øjne under læseren, så gå ind på vores hjemmeside sundtv2.dk. Det var denne sæsons sidste praksis. Programmet holder sendepause hen over sommeren, men vi er tilbage igen den 9. september. På gensyn.